at der er en af landets helt store reality-personligheder, som blev introduceret på en konkurrerende kanal ja. Efter år 2000. Men lang tid før det, så var han faktisk med i et DR-program. Det er der bare ingen, der ved. Hvad med dig og computer? Har du nogensinde rørt ved en? Ja, jeg har brugt computer meget på et tidspunkt, men jeg holdt det op. Men du kan finde ud af det? Ja. Hvad bruger du den til? Jeg bruger den til manipuleringsprogrammer og sådan noget. Vildt. Hvad med dig? Ja, jeg har jo gået lidt op i det her. For det sidste års tid har jeg begyndt at lære lidt på mine gamle dage. Ja. Og jeg blev helt vild med det. Så jeg surfede lidt på internettet. Blandt andet til en opgave til handskoleeksamen, jeg er ved at tage i øjeblikket. Der har jeg brugt det en del. Der kan vi bare se her.